Hvad laver vi? Vi er på vej til at sende dig afsted på din første halvmarathon. Husk, drik vand. Pas godt på dig selv. Har du varmet op? Ja, en lille smule. Men jeg tager tid, tænker jeg. 12:26. Ja. Okay. Men jeg tror, jeg smutter sådan Okay. lige nu. 3, 2, 1, nu. Go! Min musik er ikke engang på. Hej, hej. Ej, jeg skal lige starte min musik, det er vigtigt. Og jeg skal tage stille og roligt, stille og roligt, stille og roligt. Wow. This is such a good day to run. I can't hear myself right now because I'm listening to Pyramids, Frank Ocean, favorite song to run to, and I can't hear anything. I had some technical problems with my headphones. Now we're doing it without music. I am 6 kilometers in, feeling really, really good. And I feel like this is a good run, but I'm also only 6 kilometers in, so jeg tror, jeg har løbet måske 15 kilometer, eller 16. Det er ikke sjovt længere. Jeg har lige taget en banan og noget vand, og har det fucking hårdt. We got this. Halvmarathon done. Oh my god. Så jeg er færdig. Det var hårdt. Jeg vil ikke sige, at det var sjovt. Jeg føler virkelig, at jeg havde undervurderet det. Og til starten med, synes jeg, det gik vildt godt. Og så ramte jeg sådan 15 km, tror jeg. Og så blev det bare hårdt. Men jeg er virkelig glad for, at jeg gjorde det. Jeg ved ikke, om jeg vil gøre det igen. Jeg har et mål om at løbe et maraton på et tidspunkt. Så jeg bliver jo faktisk lidt nødt til at gøre det igen. But I'm gonna go shower. Prøv at se det her træ, er det ikke flot? Træ. Japansk kirsebærtræ, tror jeg. Er det ikke flot? So cute. So I ended up taking a nap after my shower because I was done. But now I'm up and I'm gonna get ready because I'm gonna get some drinks with some friends in Copenhagen. So Put the på engelsk, by the way, så du nødt til at snakke engelsk. So we're sitting here at Inay's birthday party. Yeah. She made tapas for us and she's the best bitch in the world. 21 without kids. Hvor mange kærester har du så i det? Eller det blev dårligere stille, efter mennesker blev mere intelligente. Mennesker ikke blev mere intelligente, det er jo klart. Nå, okay. Men Synes du, er de kloge? eller er det ej? Jeg er snapsklog. De er ellers bare snaps. Hvis problemet er faktisk mennesker. Deep. You can quote me on that. Okay, let's do a quick vlog. So, where are we? Home from the barbers. Hvorfor er det, jeg tager min hånd? The party. Okay, lad os lige prøve igen. Vi prøver lige igen. Quick vlog. Okay, we are on our way home. After all the races of the